Jeg skal lige se, hvordan jeg ser ud med det her headset. Det kan du da se i kameraet. Nej, det kan jeg jo ikke. Det er sådan, du ser ud. Ej, hyggeligt. Vil du gøre dig selv? Okay, chat, mange af jer vil give os høje klunk for Line Karoline. Eller være sammen med hende som Karoline. Sådan der. Kom så. Bare lige... Ingen af svar. Skal den være der? Er det sådan et uhyggeligt spil? Ja, jeg vil sige, det er sådan en blanding af uhyggeligt, og så er det sådan lidt, det er ikke sådan, altså det er ikke sådan, du skider i bukserne skræmmende, det er bare sådan lidt, det giver lidt nøje på nogle gange. Find døren der. Altså får jeg ikke nogen ledetråd i det her, eller hvad? Jeg tror, jeg har spillet det før, så kommer man ikke. Så hjælper det lidt. Nå, lige har fået juleupdate. Fuck, grimt. Åbn døren. Skal jeg ikke gøre det? Jo. Du bruger musen samtidig til ligesom at kigge rundt, ikke? Jeg kan ikke finde ud af multitask. Der, hvor du skal sådan partere, sådan, eller du skal sådan gøre sådan lige klar til at... Så har du en liste clipboard. A clipboard used for forms and keeping track of mortuary tasks. Det er sådan de punkter, du skal igennem for at forberede dit lig. Needle injector. Det er en. Så kan du tage den op. Du skal nok ikke vide, om du skal have for mange af dem. I already have one of those. Bare tryk escape. Den store der. Du klikker højreklikker på musen her. Så kan du se, hvad er det første, du skal. Retrieve body from cold storage. Så du skal have kroppen inden for det kolde lager. Så hvis du åbner den dør der. Er det sådan noget? Ja. Ind og åbner den der. Ind, kommer der noget ind, sådan ned lige pludselig? Nej. Ind. Lover du? Ja. Nej. Så skal du, så er det en af de lige der. Så skal du åbne en af dem. Ej, jeg kan ikke. Der er ikke noget, der popper ud i ansigtet på det der. Det er ikke sådan klamt. Det er bare ulækkert. Så skal du gå tæt nok på dem. Så skal du sådan åbne den, sådan der. Så skal du se, der ligger en derinde. Så skal du, du skal ind og hente. Tilbage igen. Okay. Jeg har den her, vel? Ja, så skal du hive... du skal se, hvis du kan gå tilbage. Lige foran den, der står noget ved toppen. Fuck. Prøv at kigge ned på den, så kigge på håndtaget sikkert. Du står lige foran den og kigger ned på håndtaget. Helt frem til den. Jamen jeg kan jo ikke finde det sådan der. Ja, så går du helt frem. Se, så står der E. Use E. Sådan der. Så går du tilbage. Så skal jeg bakke. Ja, så bakker du. Bakke. Fuck. Hun vil være sygeplejerske inden hun gik ind til det der, tror jeg ikke hun vil efter. Ej, okay, man kan jo ikke styre den her. Nå, så skal du bare dreje musen. Hvor er den henne? Det går fandme tålmodighed med det her, mand. Fuck. Det er du bare skøjet til. Jeg har trykket en. Jamen det er fordi, du trykker det igen og igen. Du har jo taget fat. Nu trykker du igen. Du skal kun tage fat én gang, jo. Du trykker E for at give for ja, at tage fat. Ja, jeg forstår det godt. Okay. Kan bare ikke lige finde ud af det her. Nu har du taget fat i ham. Det er fordi, jeg er vant til at bruge piltaster, jo. Nej, det skal du faktisk ikke. Tilbage. Og så skal du trykke... Højklik på musen. Clipboard. Så skal du inspect ham. Så du skal klikke på om forskellige steder på kroppen. Gå hen til ham og så klikke på forskellige steder på kroppen. Det er for eksempel der. Kan du se noget, der er usædvanligt? Han har bumser. Ja, det er sår. Nå. Så markerer du det, så kan du rotere ham. Og se om der er noget på siden. Så roterer du ved at trykke på knapperne. Der er ikke noget der. Fint. Roterer den anden vej. Kig der. Bum. Roterer. Der er ikke noget på ryggen, så er det bare tilbage. Der kommer lige pludselig noget fucking klamt. Jeg kan bare mærke det. Ja, børneorm. Så back. Børneorm. Og så... Skiftende. Så reach up selv sammen. Den har jeg lidt til. Nu trykker du samme sted, så back. Så du længere ned. Ned til fødderne. Der kan du se, der er noget. Så back. Ej, jeg har ikke lyst til at... Du skal være sygeplejersk. Nu tager du dig sammen. Jamen, jeg synes, det begynder at blive klamt. Det kan også være den anden fod. Se den anden fod. Der er ikke noget. Så. Der kommer ikke et eller andet op i mit hoved lige pludselig, vel? Ikke sådan, hvor du dør af det. Så prøver at tjekke brystet en gang også. Jeg kan ikke lide det her. Sådan der. There we go. Okay, så han sagde, nu er det helt clear. Så trykker du højklik igen. Her på musen. Og så clipboard. Så skal du se, hvad du skal nu. Enter markings into the computer. Så mellemrum. Så gå hen til computeren til venstre. Derovre. Lige bag disk. Ej, hvad kommer der til at ske? Jeg kan ikke lide det, hvis der lige kommer et eller andet. Jeg har prøvet at spille Slenderman før, og det var skrækkeligt. OG. Så skal du ind på record system, og så skal du så taste ind. Så skal du trykke herover hans navn. Nej, herover navnet. Så tryk den, altså age, så tryk her. Bum, og så head. Oh. Ah, hun er sygeplejersk. Du skal lige trykke på den, så den er ikke indtastet. Sådan der. Den der mangler. Nej, er det ikke fint? Er det ikke det? Det er så back. Den der. Den begynder at sige... Det er bare en printer.
Ja. Den er bag dig. Du skal tage papiret. Sådan der. Tryk i. Godt, så har du de filer. Så skal du ind til højre der i døren. Venstre der i døren. Hvem ved du, hvor jeg skal hen? Jeg har spillet det før. Kommer der noget? Jeg gider ikke, hvis der kommer noget. Ind ad døren. Ad! Hvad? Hvorfor kommer den der lyd? Hvad for en lyd? Lidt. Hvad for en lyd? Ad, sikker. Ad. Det er regnvejr. Nej, der er sådan en musik. Ja, det er julelyd. Det er julemusik. Ja, men det er sådan en klap, når der kommer i sådan en... Ad. Jeg tror, det var juletøs. Kom af. Og så til venstre. Er der nogen? Ja, der er en julemand. Til venstre. Drej dig om. Nej, den er ikke. Det tager jeg ikke. Står der nogen? Nej, der gør jeg ikke. Mappen der. Kan du lige kaste den ind. Prøv at trykke tab. Så har du mappen der. Nej, ikke drop. Nej, tilbage. Us. Så prøv at trykke højreklik. Musen. Rapport, tryk der. Du kan kigge op. Så, der har været en vader. Super, tilbage. Så hvor du kom fra. Jeg kan ikke lide det her. Fuck, jeg har nøje på. Ad, mine hænder, de sveder helt. Ad? Ja, det er virkelig ulækkert. Hvad skal jeg så? Så prøv at trykke højreklik på musen igen. Og så det clipboard. Det er sådan lidt det, man skal hver gang. Så skal man se, hvad man skal. Der står wired your shot with needle injector and setting needles. Så du skal have needle injector og setting needles. Så needle injector, den har du taget op. Så skal du trykke mellemrum. Hov. Nå. Så skal du have en needle injector. Hvad er det? Den har du samlet op. Det er den, der var på bordet. Jamen, hvad så med det? Så skal du have wirings. Det er sådan nogle kabler, tror jeg, eller ej, jeg kan seriøst ikke lide det her. Hjælper. Nej, aldrig med griner! Ad, Jacob, jeg kan ikke lide det. Jacob. Hvad så? Jeg kan ikke lide det. Der er ikke nogen, der griner. Jo, der var lige nogen, der griner. Jeg tror bare, de stemmer i dit hoved. Nej. Jo. Der ligger over i skufferne her. Der plejer der ikke noget. Det er tubes og sådan noget. De har sgu ændret lidt, kan jeg godt se. Moisturing. Men du kan heller ikke høre lydene, så det er jo bare sådan easy peasy for dig at sidde og gøre det der. Ja, det gør man dig. Men du kan også bare gøre det. Smart, hva'? Tjekker man, hvad skal man nu? Så skal vi lave mixturing. Okay, nu tager jeg mig lige sammen. Godt, så nu skal du mix. Du kan se, hvis du gør sådan her clipboard. Tjekker her. De der fire ting, dem skal du samle, plus det der riggen der. Jeg tror, jeg samler lige op for dig. Men okay. Det er de fire ting, du skal bruge til systemet. Og det ligger nok i sådan nogle flaskepotter. Du kan se, der er nogle deroppe. Okay. Så hvis du vil gå hen til dem og se, hvad de hedder, så samler du dem op. Hvad med den der? Ja, metanolen, den skal du bruge. E. I can't hold anything else. Couldn't hold anything. Så er din inventory fuld. Det er også bare uhyggeligt, at der er den der regn og sådan noget. Så skal du gå over i den der først. Så skal du gå over til den der, hvor du har noget væske. Tag lige. Og højreklik, og så trykker du på den. Så har du ikke mere af det. Så trykker du den der. Okay. E. Klikker på den, højreklikker. Metanol. Bum. Så skal du også bruge nogle af de andre væsker. Den der for eksempel. Ja, E. Perfekt. Kig på spanden, den skal ned i. Højreklik. Tryk der. Der mangler. Mangler du en væske mere? Der er nogle foran dig der til højre. Den der. Bleaching agent. Det er ikke til den. Den skal du ikke bruge. Nej, tryk på musen. Den skal du ikke bruge. Prøv at tjekke de væsker op til højre. Nej, de der er dernede. Har du taget en af dem? E. E? Ja. Skal du have lige. That's not it. That's not it. Prøv at tage på clipboard. Det er så ikke den, du skal bruge. Så skal du trykke. Den der, skal du lige trykke på den og droppe den. Drop den der. Plus. Okay, noget med H og noget med F. Fint. Der er også nogen under. Prøv at tjekke under den. Maskinen der. Er der ikke noget der, eller det... Den der. Hov, nu kan jeg jo til at tage den. Gjorde du? Ja. Nej, det gør jeg ikke. Så prøv at kigge ned i skabene en gang. Nej, der er noget der til højre. Op på skabene. Den røde der. Der er den. I. Altså, vågner han lige pludselig op fra de døde eller sådan noget? Nej, det kan være, han er lidt drillenæs. Men han er den eneste, der er her, eller hvad?
Jamen, der er også nogle andre lige, du også skal... Det er fordi, det der går ud på, det er... Jeg kan heller ikke spille det, hvis du bliver ked af det. Jeg er virkelig hjemme i chok. Hvad græder du for? Jeg er nu bange. Fuck, du skide grønne gris der, mand. Hvad skal der have, Sælle? Fuck. Prøv at tage den på igen. Så for meget. Du er god, skat. Ej, mit hjerte. Ej, jeg sveder også helt. Ad. Så, mega insertion. Skarpel. Skal jeg fat i nogle knives. Hvor ligger de henne? De spids, sagde jeg. Ikke den. Knoif. Ej, fy for helvede. Det her spil er blevet så forvirrende. Der er de. Der er ikke nogen, der klipper det der. Det mener jeg. I can't use that here. Nu skal vi have noget tubes. Det tændte bare afløbet. Ja, men det må du bare lige sige noget der. Altså, hvad fuck mener du? I jumped. I fought it. Nej, den er tom for blod. Skal vi have ham til? Stærk sager. Fill an empty IV with cardio fluid. Det lyder sådan... en spand herude. Jeg sover ikke i nat. Kan du ikke det? I can't use that here. Er du så alene? That's not it. Hvad står der? Hvad? Fuck, hvor ser det dumt ud. Han skal lige tjekkes ud. Ingenting der. Er det den samme, vi havde før? Der er rimelig mange viewers, der har betragtning af klokken er lort om natten. Indsæt iCaps. Nu skal jeg bare lige vide, hvor alting er. Det har vi gjort. Men det er fordi, det spiller kørset jo. Jeg er nødt til lige at genstarte alt det her. Nu er du forberedt på det. Nu skal du ikke være en... altså... Nej, men jeg får stadig søg. Du skal ikke være dum med vilje. Sådan der. Hvornår var den, den kom? Det kan jeg ikke prøve. Åbne døderen. Nej, det gør jeg ikke. Okay. Jeg kan stop. Hvad? Det sker ikke noget. Jeg får bare et chok igen, jeg ved nej, det. Nej, du gør ikke. Hvad er du bange for? Stoffer? I can't use that here. Okay, det var altså værre første gang. Nej, nu kæft, det er det samme. Ej. Så er der sådan en. Se, der spawner basically bare en kist. Kom ind den, altså. Se, altså, det er sådan, det er ikke... Jeg synes, det er et fedt gyserspil der, fordi det er sådan lidt creepy, men det er ikke sådan klamt. Det er ikke sådan, du får lyst til at skide dig en ny nyre. Yo, 10 gifter for Morten, let's go! Det er dæmoner, det er fordi, basically, det spiller ud på, ikke også? Det er, at du er på sådan et center, hvor du skal, hedder det, inkremere dem eller et eller andet. Du ved, du gør dem sådan klar til at blive brændt. Og så er det gået ud på, at en af dem er besat af en dæmon. Og du skal brænde den rigtige af dem.
Og det gør man så ved at finde sådan nogle ledetråde. Så for eksempel det der. Hvis du brænder den forkerte, så dør du. Så brænder ham der. Så overtager dæmonen. Nej, for det er ikke sikkert, det er ham. Der er også nogle af de andre, der viser nogle tegn måske. Så du skal gennem alle tre, og så skal du så vælge, hvad fanden det er. Men du ved, der er god chance for det her med, fordi nu har han fået sådan nogle arter på kroppen, som ikke var der før. Det er nogle dæmoner, de har lavet på ham. Det er meget, altså det er fedt gyserspil. Det er ikke sådan mega kompliceret, men det er ret sjovt. Også sådan tubing. Så skal vi lige have nogle rør. Så sådan, det er jo gyserspil, fordi du nogle gange så får du bare lige et chok, ikke? Med nogle ting, der lige popper op, og sådan nogle ting, du lidt... Jeg hader det. Men der kommer ikke eller andet fucking væsen lige op i ansigtet på dig, bare fucker med dig. Det er det, jeg hader allermest. Så lige tænder dem. Og i morgen, du er en verdensmand. I orden morgen. Det er i orden, bro. Ses, man. Du kan tage 14 måneder. Rød som fint. Jeg er sort. Altså, rundt om øjnene. Nå! Ja, du er lidt mørk. Rundt om øjnene. Lys er slukket. Turn off pump, remove tubes. Telefonen ringer. Hvad fint. Den her over. Hello? Hello. Rebecca? Rebecca? What the? Ivy Reservator, det er sådan en væske. Er ikke den der? Jo. Så er fyldt med... Cavity fluid. Hvad er det her? Ja, den her. Det bliver rigtig ulækkert, det er for sig. Jamen sådan noget der, synes jeg er klamt. Sådan. Det var da sprang lige for. Ja, men jeg synes ikke sådan noget, der er klamt at se på. Det er mere sådan chokende. It's shocking. There we go. Clipboard. Hvad så? Det er bare lige... Lige sikkerhedsafstand. Jeg skal ikke ødelægge noget. Mix cleaners in bathroom. Du kan ikke tænke lige den på den, så det er en bathroom pump. Okay. Vi skal ind i ved siden af, og så have sådan en vanddunk, vi skal fylde op. Den lyser også, ikke? Skal vi lige have vasket den her? Ja. Så, clipboard. Okay. Sådan der. Apply moisture. Den der. Den skal bare lige gøres fugtig i hovedet. Alright. God dreng. Og det sidste, return body to cold storage. Fint. Så nu ved vi så, at han har fået de der kryds der på brystkassen. Ja. Så ham skal vi nok lige sørge for at holde øje med. Der er god potentiale for, at dæmonen har besat ham. Kommer der noget lige om lidt? Ved du, hvornår det kommer? Jeg ved ikke, hvornår det kommer. Jeg finder. Nå, du ved det. Var det her, du har? Nej, det var her, du har noget. Jeg er så god til at styre det der. Det er bare vender mig til det. Jeg ligger bare, det er meget motorik. Jeg vil næste mand ud. Jeg vil gerne hjem nu. Jo, morgen Mathilde. Det banker. Jeg kan ikke lide det her. Er det 10 efter, bro? Fuck you.
Hvem banker? Er det mon Peter Anker? Det er ikke sjovt. Jeg synes, mit hjerte sidder oppe i halsen. Jeg har så han har også sådan et kryds på hånden der. Den kan også være lidt småprocessed. Desto mere dæmon bliver irriteret af, at du begynder at lege med livet, desto mere ved man, det er den. Der er også noget deroppe. Der var noget der. Ja, altså, først ses. Fru sygeplejerske. There we go. Så tænk på, at det er bare et spil. Okay, far. Jeg føler, vi skulle have det hele nu, men har vi tjekket fødderne? I'm Sam Goodman. Did you know you have rights? Constitution says you do. Jeg synes også, det er meget højt. Synes du? Nå, frem med clipboardet. Du er ude og aflevere den. Kommer der noget nu? Du ved godt, hvornår det kommer. Gør du ikke det, hvis du har spillet det før? Skal jeg computeren til dig? Nej, det er slet. Der var noget lige der i vinduet. Det mener jeg. Det var ikke engang for sjovt, det der. Ad. Det så jeg engang. Hvorfor kan du også mærke til sådan nogle ting? Du gør dig da også bare uheldig for dig selv. Det gør jeg da ikke. Du går da lige ud. Du går da lige ind i den. Jeg så det da slet ikke. Jeg var på vej ind til printeren. Du er også halvvejs blind. Jeg er jo ikke nærsynet. Jeg kan godt se, når jeg er foran en computer tæt på, jo. Der er ikke nogen grund til at blive personlig. Hvad fanden mener du? Undskyld, det er bare flere penge. Ej, det er fint. Ja. There we go. Man kunne fandme en god træst om, da han er enig. High caps. Du ser, der ikke kom nogen klamme mennesker, det gjorde der jo så. Nej, det er ikke fordi hun klamme. Hun kom jo ikke op i ansigtet på, hun stod bare sådan lidt træls ud for vinduet og kiggede ind. Jamen det er sådan noget, der er virkelig ulækkert. Det er som de der kunder nede ved Humac, der lige sådan står og kigger ind af ruden bare for fordi... Nu hvor du arbejder i gågaden i går, er der ikke fucking mange, sådan den samme person, der altid er der hver dag, der går i gågaden. Jo. Der er sådan en dude, der løber rundt med headset i Aalborg og synger. Han er fandme sjov. Kæmpe stemning. Det er også ham, der livestreamer på gaden af. Er der det? Hvem er det? Nå, altså mig. Nej, ikke. Nå. Hvem så? En eller anden en. Mange så det? Nej, han er sådan lidt gammel i det. Hvad? Mongo? Mongo TV. Eller det ikke? Det skal ikke. Så skal vi sgu lige skære... Skal jeg røven op på ham? Ind på siden her. Så det der er jo klamt, det er hvis man skærer mig op her, og så han lige pludselig hopper op i ansigtet på en. Det skal man ikke bede om. Så får man... Sker det? Nu sker der et eller andet, føler jeg. Se, nu bliver skærmen sådan lidt forvrænget. Han må da brække sådan lige dig, siger du Funk. Hvad med dig, der er en stor mave? I'm missing something. Cage pump. Ej, vil du godt være sød at sige, når du tænder den der, jeg får et chok. Seriøst, det er det mindst skræmmende, jeg spiller, det er, at jeg tænder en pumpe. Jeg er ikke klar på det. Du er ikke klar på det? Nej, jeg er ikke klar på det. Kig på fumen. Ja. Turn off pump. Remove the tubes. Jeg synes faktisk ikke, den var så skræmmende, den her omgang af ham her. Der kan da også ske noget endnu, kan der ikke det? Ja, jo. Det er da ikke til en. Ej. Flower.
Pull me out of this. Jeg ved ikke, hvad den er den til. Oh. Den er Ad, der er en, der råber. Ad. Der var en, der råber Rebecca. Ad. Ad. Ikke chat. Rebecca? Men faktisk noget med, grunden til, hun oplever alt det her, det er fordi, at hun blandt andet sådan har været narkoman og alt muligt andet. Så du ved, der er sådan lidt noget forhistorie til den her karakteren, du ved, at hun bliver lidt haunted med nogle personlige memories og sådan noget også. Så det er ikke mega skræmmende, men der kan bare, jeg tror her kan man se. Mom. Så hun har fundet sin mor død, taget en overdosis, død af alkohol eller andet andet. Stupid bitch. Hate me all you want. He's dead because of you. You should be the one here. Oh, I'm fucking clam. Oh, what a fucking clam. Ellie, eat it. Det var faktisk godt, det var meget godt, du ikke så det der. Nu er det helt sløret, jo. Altså, fordi hun... Fordi jeg har lige været noget. Men er det så fordi hun, det skal forestille, at hun har været på coke eller sådan noget? Er der blevet sløret? Jeg tror bare, det er fordi, det er sådan, det er, når hun får lidt hovedpine og sådan noget. Forestille. Men du ved, det der, det var memory, det er fordi, du ved, hendes mor var der alkoholiker eller sådan noget. Så man får lige sådan nogle små bidder af historien, hvad hende her tøs, der har på den her nattevagt, hvad hun har gået igennem og sådan noget. Så den der dæmon, du ved, hjemsøger hendes traumer og sådan noget, og får dem frem og sådan noget, virkelig, du ved, for hende til at få syg hende. Gik i notaterens bror anholdt for menneskesmugling. Har man set den komme? Alright. Men spændende, fordi en anholdelse, det er altså ikke fordi, man bare går ud fra det. Det er jo fordi, man har en rimelig klar case på det. Nu åbner øjne, ikke det? Ad, der er nogen, der banker. Der er nogen, der banker. Ad. Der er pedanke. Ad. Stop med det. Man er lidt stille for et for måneds tid siden mistet min storbror til grove stoffer. Han havde ingen håb i livet mere, men han var min største illusion, han lider nu en væk. Den 16. december sad jeg med min bedste kammerat og snakker om livet. Han har heller ingen håb i livet mere. Det er simpelthen mistet sig også ham på mig selv. Det er ikke den fedeste jul i år, bro. Det er fandme ked af at høre, man. Det er fandme hårde sager, det der. Det skulle træls, at man ikke føler, at man gør så meget, og man føler fandme, at det er uretfærdigt. Men for det første, det er ikke din skyld, for det andet, så sgu derfor er det vigtigt at huske på, at man nogle gange skal tage fat i sin kammerat og så... Jesus! Hold op. Der er ked, jeg skulle lige helt andet. Fik du så chok der? Var det kun mig? Brexit means Brexit. Ej, det er julemanden! Åh, oh, sjovt. Jeg glæder mig ikke til at se den cutscene, hvor julemanden fucker med mig. Fucking bøvs, mand. Jeg har også naboen ved siden af, jeg ikke lige må forstyrre så meget på en hverdag. Ej, det er selvfølgelig rigtigt. Det skal jeg ikke grine af. Jeg er oprigtig bange lige nu. Jeg går ikke ned med prater, det gør jeg altså ikke. Du skal være alene i lejligheden. Nej, nej. Valder. Jeg kan ikke sætte mig på Valder skud. Valder, hej. Skal jeg... Is it good at drink? Yes.